Jeg hedder Marcello Francati, og jeg er uddannelsesleder på uddannelsen, der hedder Brandrådgiver Brandklasse 2. Brandrådgiveruddannelsen, det er for dig, der har de bagvedliggende kompetencer til at kunne blive certificeret brandrådgiver. Men det er faktisk også for dig, som bare kunne tænke sig at blive lidt klogere på, hvordan man sagsbehandler brandsager efter bygningsreglementets kapitel 5. Når du kommer herud på DBI, jamen så har vi samlet eksperter og specialister, der underviser dig. Vi kører et højt fagligt niveau, og vi gør dig klar både til at kunne blive certificeret, men i virkeligheden også bare til at kunne blive rigtig klog på brandområdet. Brandrådgiveruddannelsen, den kører i 3 moduler, og du kan gøre det, at du forlænger den med yderligere 2 moduler, så får du CFPA-diplomet som brandteknisk rådgiver. Alt det og meget mere kan du læse om på vores hjemmeside, og jeg synes, du skulle gå ind og kigge på det.